Hej, jeg hedder Berit, og jeg er jordmoren bag gravidklubben.dk. Jeg vil gerne se nærmere på et spørgsmål, jeg har fået. Det er nemlig et spørgsmål, som kan hjælpe rigtig mange. Jeg er i uge 13, og jeg døjer virkelig meget med opkast. Det er specielt slemt, når jeg ikke kommer af med min afføring. Kan det passe, at man kaster op på grund af forstoppelse? Jeg har bestilt noget husk. Jeg håber virkelig, det kan hjælpe. Sådan en hård kvalme og meget opkastning kan virkelig være træls at døje med. Det kan sagtens tænkes, at din hårde mave kan have en forværring på din i forvejen trælse graviditetsgener. Man kan sige, at når der er noget galt et sted i systemet, så fungerer systemet også dårligt et andet sted. På den måde kan forstoppelsen altså godt forværre din kvalme. Derfor er det en rigtig god idé at forsøge at få bugt med forstoppelsen. Husk er et rigtig godt sted at starte, når det kommer til hård mave. Men når du spiser, husk, er det meget vigtigt, at du får rigeligt med væske. Du skal have minimum 2-3 liter væske dagligt. Hvis du ikke får det, kan husk have den modsatte virkning på din hårde mave. Men der er også andre steder, du kan sætte ind imod din hårde mave. Motion kan have en positiv virkning på hård mave. Hvis du ikke har meget overskud til at motionere, så kan du starte med at gå nogle små ture. Derudover så skal du måske forsøge med et andet jernprodukt. Jerntilskud er hårdt for maven, og det kan være individuelt, hvilket jerntilskud, der virker bedst for dig. Så prøv dig frem. Jeg håber, du kan bruge mine råd, så du igen kan få det bedre og nyde din graviditet. Heldigvis er du så langt i graviditeten, at der er håb for, at dine symptomer snart aftager. Efter jeg skrev det her svar til brugeren, så skrev hun faktisk tilbage til mig, at der var et mønster at spore i, hvornår kvalmen og opkastningerne de kom. I weekenderne var der sjældent kvalme, og derudover så havde brugeren fået kendskab til, at magnesium kan have en god effekt på hård mave. Og det er ganske korrekt, at magnesium virker på forstoppelse, og det må man gerne tage som gravid. Hvis det altid er i weekenderne, man har det godt eller bedre med sin kvalme og opkastningerne, så er det måske værd at overveje, om der er noget på arbejdet, som er medvirkende årsag til din kvalme, eller om du har brug for mere ro i din hverdag for at slippe af med kvalmen. Jeg håber, det var en hjælp til jer alle.